Hej, velkommen til den her video. I dag er det torsdag, jeg skal hente Malika på skolen her klokken 2. Jeg glæder mig til at se hende. Jeg savner hende helt vildt. Og så skal vi bare hygge hele dagen, simpelthen. Men jeg tænker lidt, at jeg filmer, når jeg henter hende over. Så hæng på. Skal du med over og hente Malika på skolen igen? Hvad? Vil du gerne med over og hente Malika på skolen? Hvad? Skal du med? Vil du gerne med? Ja, vil du gerne? Så blev hun hentet. Hej Malika. Hej. Jeg savner dig, skøn. Jeg tror faktisk, jeg har noget i den her taske til dig. Til mig? Det var ikke det der igen. Får jeg flere gaver? Har du forskudt alt sammen af? Nej, hvor meget er en pakke nu? En pakke? Er det til mig? Ej. Tillykke, mor. Jeg er glad på dine vegne. Jeg elsker dig. Hvad er du glad for? Er du glad for, at jeg skal giftes igen? Ja. Nå. Går du lige over og henter din hund? Er hun også her? Ja, hun er med. Ja. Jeg spurgte hende derhjemme, om hun ville med at hente dig. Det ville hun i hvert fald gerne. Er det ikke rigtigt, Daisy? Jeg sagde Malika. Skal du med ud og hente Malika? Blev hun helt vildt glad. Hun har også savnet dig, skal han. Vi skal hygge i dag, dig og mig. Vi skal. Det skal vi. Så er vi kommet frem. Ja. Nå, vil du høre, hvad vi skal? Ja. Ja, vi skal spise pizza senere. Men hvis jeg har pålægschokolade med, hvad tror du så, vi skal? Bagboller. Ja. Men det er en snydepakke. Det gør ikke noget. En snydepakke, jeg har købt til os. Det gør ikke noget. Det og er der ikke sjovt at lave middag. Ja, skal vi bage lidt? Ja. Så vi kan ikke nå at bage på rigtig måde. Nej. Men jeg havde også engang en pakke gær hernede i. Den er der. Hov. Og jeg havde... Men salten også husket smør. Det var da godt. Ja. Så hvad siger du til, at vi går ud og bærer boller? Det var en god idé. Hvordan går det? Ja. Skal vi ikke gøre det? Og så skal vi spille spil også. Okay. Så spiller vi spil. Det er som sidste gang. Det var sjovt. Okay. Det er i orden. Okay. Så lad os... Bage boller. Kom i gang. Ja. Vi skal bage boller. Boller, boller, boller. Det er den mærkeligste mor nogensinde. Hvad? Det er den mærkeligste mor nogensinde. Men det kunne du godt lide, ikke? Mm. At du ikke er sådan en sur gammel tante, der drikker hele tiden. Der bare sidder og strikker og drikker. Camille-te? Nej, Medova-te. Medova-te. Nå, vi går ud og bærer boller. Ja. Hvad skal vi købe? I Kop og Kande, så skal vi købe en hel masse bageting, hvad det er. Vi køber bageting. Der er virkelig meget. Nej, det er ikke der. Hvor er piskeriser? Det ved jeg ikke, jeg tror ikke, vi skal bruge bagepapir. Er det ikke bagpapir? Yes, sir. Og vi skal bruge... Skal vi bruge... Morgsom? Ja. Jeg sætter ikke stå noget på det. Men er der seriøst ikke noget piskeris? Jeg må bruge fingrene. Der er elpistol, tror du. Jeg har da set en elpiske i dag. Eller et par. I dag? Nej, ikke i dag. Familie, Flemse, Morbella, Misha, Malika, Madvi, Lars far, Daisy hund og hestenavne. Hvad har du set dem? Jamen altså, og så er det lige præcis, det er ikke dem der, men det er dem der, vi skal bruge.
husker mig, at jeg havde set det. Så knipser du lige med fingrene. Er det ikke sjovt at røre ved? Smuldre. Jo. Mange stryk, de her stykke. Ja. Jeg tager lidt af gangen. Ja, ja. Smuldre. Det er altså den hurtige måde at smuldre på. Det hedder Malika-måden. Smuldre. Hå. Det gør ikke noget. Smuldre. Det går okay hurtigt. Ja. Og så kan du tage en ske. Og så lige, ja. Og så lige rør det ud. Ja, så skal vi bare have det der i. Men det kan jeg jo lige åbne og gøre. Mens du rører rundt. Vi vil lige starte med skeen, nemlig, fordi så når det første, har du hænderne oppe, skulle jeg til at sige, ærmerne oppe? Ja, stille og roligt lidt af gangen, så der ikke kommer, så det bliver svært at røre. Det ligner bare sådan noget. For gammelt mælk. Det er sådan noget, hvad hedder det, rigtig gammel bornholmsk sød mælk, der er klumper i. Ja. Puha. Det er bare ulækkert. Men det smager godt. Altså ikke. Jeg tror også, at vi behøver den der elpisker, fordi når det er, når du ikke har med skeen mere, så skal du bruge fingrene. Kan man ikke bare bruge elpisker i stedet for fingrene? Nej, du kan godt lige gøre det med fingrene. Ja. Du er sådan en Malika Blomsterbjerg. Og jeg er virkelig fan af hende. Lidt. Det var jeg en gang. Ja, du har været stor fan af Mette Blomsterbjerg. Ja, jeg så alle hendes videoer flere gange. Det er helt sikkert. Og vi har også, kan du ikke huske, vi har sådan en hel bageskuffe. Eller sådan en hel skuffe, der er fyldt med bageting. Alt muligt mærkeligt. Kan du huske det, Skal? Mm-hmm. I lidt maskeret. Ja. Der var både sådan en pistol. Altså ikke noget, man skyder folk med, vel? Men sådan en bagpistol. Det er rigtigt. Hvis jeg tror, at halvdelen kommer på min krop. Nå, undskyld. Ja, men man må godt kunne se, at man har bagt. Man må gerne have mel over det hele. Kan man se, at jeg har bagt? Jeg tror godt snart, du kan bruge fingrene, Skal. Jeg bruger lige lidt mere sten. Elsker boller. Ja, boller, varme boller med smør. Og du kan godt lide varme boller med smør og chokolade. Eller var det uden smør? Det er simpelthen begge dele. Begge dele, ja. Jeg kan også bare sige uden smør. Fordi så smager chokoladen bedre, føler jeg. Så er bollerne så klar til at hæve. Mm. Og nu tager vi lige en omgang. Beat the parents, ligesom vi gjorde lørdags. Ja. Yeah. Yeah. Men vi glæder jer til at vise jer, når bollerne er færdige. Ja. Yeah. Nej, vi er snart færdige. Nu skal de bare efterhæve i 45 minutter. Nutter. Så gør de den her lidt her. Bliver super gode. Det var det sidste dag. Perfekt. Så er der 4, 8, 12, 16, 17 boller. Du snyder. Jeg kom først. Yeah. Snydepels. Jeg snyder ikke. Du kunne bare for mig. Du var ved at snyde. Nej. Ja. Hov, vi har helt glemt at filme, da de var færdige.
Der er gået totalt hygge i den, så det glemmer vi alt om. Vi ser jungledyret Hugo. Spiser boller. Og drikker sodavand. Men vi hyggede os så meget, så vi har fuldstændig glemt det at vise, når de var færdige. Men sådan er det. Det er jo kun et tegn på, at vi har det godt. Så. Men skal vi takke af for i dag, skal vi? Ja. Det var hyggeligt, at I fulgte med igen. Ja. Mm. Skulle du lige synge? Okay, have det godt. Hej. Hej.